Hej, jeg er Anders fra Telta. I den her video her, der vil jeg godt vise jer vores Estate 93, som er et lufttelt, der er beregnet til sæsonbrug. Telta Estate bruger vores Soltex materialer, som består af vores coated tag her, som er super stærkt og selvfølgelig er vandtæt. Derudover på siderne, så bruger vi vores akrylmateriale, og akrylmateriale er super godt til sæsonsbrug, da det holder farven super godt, og samtidig så er det åndbart. Det gør, at man får en langt bedre indeklima, både på de varme dage og på de kolde dage. Her i bunden der har vi vores PVC, som er super godt til at kunne hurtigt lige gøre rent, hvis man skulle få lidt skidt nederst på teltet. Teltet bruger vores etpunktssystem, så du pumper bare et sted, som er her i midten, og så kommer hele forteltet op. Hvis vi går indenfor, så kan vi se, hvordan det er samlet. Alle stængerne, de er sådan set separate, og de er connected via de her connector her, der sidder mellem hver stang, og som fordeler luften. Alt sammen er samlet, når det kommer, hvilket giver den letteste opsætning af teltet som overhovedet muligt. Teltet er beregnet til både campingvogn og til autocamper, og det er det, fordi det har to vuldsbånd, en til en markise og en til campingvognene. Udover det, så har det vores højdesystem, som sidder heroppe i vores lynlås. Højdesystemet fungerer på den måde, at det går fra 2,35 til 2,50, når lynlåsen er lukket. Når man åbner første gang, så får man 15 cm mere, og en gang mere, så får man 15 cm yderligere. Det betyder, at det kan gå helt op til 2,80 meter i højden. Det er både selvfølgelig smart, når man har en bil eller en campingvogn, der er lidt højere, men det er også super praktisk, hvis man ligger på en plads, der er lidt mere ujævn, så kan det være, at man skal åbne den ene side og ikke den anden. Teltet kan bruges til sæsonbrug, og derfor inkluderer vi de her blinds her, eller cover til vinduerne, og som man kan lukke helt af, sådan at når man forlader teltet, så er der ikke nogen, der kan se ind. De følger selvfølgelig med til både fronten og til siderne. Man kan rulle dem op, som vi har gjort her, og man kan også tage dem helt af, hvis man ønsker det. Vinduerne de er lavet så brede og så høje som muligt, så man får mest muligt udsyn inden for teltet. En af de smarte detaljer ved teltet her, det er, at det har vores nye foldesystem på døren. Og det fungerer simpelthen helt simpelt ved, at man kan folde døren. Der sidder nogle små trykknapper herinde i toppen og i bunden, sådan at det kreerer en dør her. Og som I kan se, så er det jo en god bred dør, som man nemt kan komme ind og ud. Telta Estate kommer i en størrelse 3,90 meter, så den er 3,90 meter lang, og så dybden er 2,75 meter. Så det giver et dejligt stort telt, til hvis man skal bruge det for eksempel på en sæson. Det var de key features, vi havde på vores Telta Estate. Hvis du skal bruge mere info, så kan du finde det på vores hjemmeside på www.mytelta.com, hvor du også kan finde din forhandler. Tak fordi I så med.